Lokal reklamespot giver dit brand og virksomhed mulighed for at nå tusindvis af potentielle kunder dagligt. Vi kan også hjælpe jeres virksomhed med at skabe det grafiske, så jeres budskab kommer til at stå knivskarpt gennem vores effektive reklameskærm. Ved at benytte vores skærme kan din virksomhed målrette lokal reklame og engagere en bred målgruppe. Vi ser frem til at formidle jeres budskab. Lokal reklamespot. Dit brand i rampelyset.